Wow, gamers. Vi er egentlig meget langt op i luften lige nu. Jeg er ude at flyve. Det er vildt, at vælge at stå, fordi jeg har faktisk virkelig fucking hammerne ondt i benene. Jeg gør det for jer. Jeg gør det for jer, børn. Uden jer, så var jeg ikke. Nej. Så et eller andet skal man jo gøre rigtigt. Så jeg synes bare, vi skal komme til det. Vi skal game noget Minecraft. Nej, vi skal jo ikke. Oh. Innovation that excites. Åh, oh, shit. Fuck mit liv. Men I ved, hvordan mine høretelefoner gik i stykker, hvis nogensinde skulle ske en dag. Jeg hader ledninger. Jeg tager headset på, uden jeg hører noget som helst, men... Min hund er ledelig. Godt, jeg tænkte, i dag så skulle vi lave noget rigtig sjovt, jeg totalt aldrig nogensinde har gjort før. Det er fordi, nu tænkte jeg sådan, ikke? Piger, de er jo rigtig sjove. Så jeg tænkte, den fedeste måde at finde ud af, om de er sjove og spændende, det var at kigge på nogle kanaler med piger. Og pege nogle kanaler med piger. Som jeg skal prøve at kigge på. Så kom med dem hernede, fordi jeg vil rigtig gerne kigge på dem. Og hvis nogen af de her piger, jeg kigger på nu, de kigger på den her video og tænker, oh my god, det er mig. Jeg er med i en tabers video. Så tillykke. I er med i en tabers video. Please give mig skud eller dør diabetes. Nu vil jeg kigge på de her piger, og så vil jeg bedømme dem, hvad jeg synes om dem. Hvis de er sjove, så siger jeg, ha. Og hvis de ikke er sjove, så siger jeg, så jeg har fundet tre piger, og jeg tænkte bare, at jeg vil starte ud med den første. Og hun er en ret stor YouTuber, derfor så udfordrer jeg hende til at spise kage med mig. Hørte du det? Spise kage med mig. Og jeg synes, vi skal finde, du ved ikke. Jeg føler, at piger de er gode til at lave sådan en rigtig følsomme video omkring sådan noget vægttab og sådan noget depression, de har haft. Så det vil jeg ikke træde for meget på, så lad os finde noget, der er sjovt. Bag ølingssmykker, vi laver hjemmelavede træstammer. Fuck, man, hun bager eddermane. 50 film, du skal se under lockdown, men hvem har så meget fritid? 50 film, jeg skal se under lockdown. Hvis der sker et mord på den her overfart, så er det inden for de næste 4-5 timer. Siden vi tog afsted, har du kommenteret med mig og med Ragnar. Hold kæft, det er en god film. Hej alle sammen, velkommen til Joe. Hej, mange tak. Velkommen mange tak. Tilbage til min kanal. Jo, mange tak. Mange tak. Jeg tænker, alle ved det ellers. Fuck, jeg elsker noget musik her. Så vi er blevet locked down. Jeg har for meget lyd på. Jeg har alt for meget lyd på, kan jeg godt mærke. Det skal jeg begynde at lade være med. Jeg tænker, at man kan få ruttet op i alle sine ting og organisere. Men efter det... Okay, der er billeder. Kung Fu Panda! Mere tegnefilm, det er nummer 8, det er nemlig Kung Fu Panda. Kung Fu Panda! Kung Fu Panda! Kung Fu Panda! Det er sjovt, det er Rune Klan, der har lagt stemme til ham, tror jeg. Jeg kan ikke tage sig hele videoen igennem, men jeg vil godt lige se, om jeg kan... Åh, nu skulle jeg lave en hel list! Skal vi se. Hvis der ikke er Shrek på den her list, så rater den her video fucking dislike. Please, Shrek. Jeg ved ikke, om der er Shrek. Control F. Shrek. Der er Shrek! Jeg må like videoen. Jeg var lige ved at få det i hvert fald. Hvis man ikke ser Shrek, ikke, så burde man slå sig selv ihjel. Okay, jeg kan allerede lide hende her, YouTuberne. Jeg kan allerede godt lide hende. Hun kan lide Shrek, så kan jeg lide hende. Ja. Hej Mia, du er gay. Jeg er så pinlig over mig selv. Vi skal se, hvad hun er pinlig over. Hvad er hun pinlig over? Hej alle sammen, velkommen til den her video. Og tak. Velkommen tilbage til min kanal. Mange tak. Jeg er først lige kommet, men mange tak. Så vi er altså ved at være sidst på året i 2019. Og jeg tænkte i dag, at vi ligesom skulle køre igennem året på en lidt anden måde. Så i dag, der har jeg... Nå, hun kører igennem sit år. Det er bare sådan noget rewind noget, det gider ikke. Han lå kun i superbrosen. Hvor var du? Viser jeg alle mine bikini. Slap af, vi skal se bikini. Hey. Slap dog af, jeg er ikke nogen simp, vel? Okay, jeg tror vi har set det, vi skulle her. Okay, er Mia Friis en dårlig kanal? No. Hun kan lide Shrek. Du skal spise kage med mig. Hun får en. Den næste, det er Katrine Absalons hemmelighed. Og fordi jeg valgte hendes kanal, så tvinger jeg hende til, at hun skal drikke et glas kakaomælk med mig. Hører du mig? Kakaomælk kunne jeg ret godt tænke mig, så føler jeg også, at jeg har nogle venner. Jeg kan godt lide venner. Please vær min ven, hvis du har lyst. Vi kunne spise rutebiler og køre go-kart. Eller hvad du har lyst til. Godt, lad os se. Hvad har hun i videoer? Kan jeg gøre dette? Kan du det? Woo! Jeg er lidt ud af boksen og finder min egen vej her på YouTube. Og finder ud af, hvad for nogle videoer jeg godt kunne tænke mig at lave. Mod lidt nye ting, som for eksempel her. Sådan et setup her har jeg aldrig siddet ved før. Jeg har aldrig haft mikrofon på. Okay, mit spanske lidt. Jeg havde det i gymnasiet med Jam og Katrine. Spansk? Hun vil lære spansk. Ja, lad os da hjælpe hende. Lad os hjælpe med spansk. Hvad kan gå galt? Hvor alting. Og klar, nu kommer Mortens spansk undervisningsting. Okay, hvis du gerne vil lære spansk, ikke, så skal jeg lære dig nu, okay? Hvis du nu for eksempel gerne vil sige, Morten han er ret sej. Eller, cringe. Morten er ingenting.
Morten er ingenting. Så siger man... Morten no es nada. Morten no es nada. Morten no... Kan vi høre det i kommentaren? Morten no es nada. Kom med jeres bedste spansk. Kom med jeres bedste spansk i kommentaren, børn. Morten es nada. I Vivo en Dinamarca. Så nu har jeg downloadet sådan en app, der skal... Eller du... Der gør ne... Nå, okay. Hun får en tatovering. Nej, det er løgn. Åh, shit. Det skulle sgu da hende, der er min veninde, der har lavet den. Hvor er tatoveringen? Jeg vil se tatoveringen. Gratitude. Åh, taknemmelighed. Det er en god tatovering. Damn, respect. Respect, mand. Men det er ikke lige så sejt, som man kan lide shrek, dog. Venner og veninder. Ja. Jeg skal se i gang med at lave aftensmad. Nej, det er ikke. Og jeg skal lave sådan en opskrift med søde kartofler. What? Den der kartoflen skal have ret lang tid i ovnen, så jeg tænker bare, at jeg begynder nu. Kartoflen er færdig herovre. Dejlig blød. What? Mushi. Det er en kartoflen. Jeg skal sådan lære, og når jeg har lavet noget mad, så bare stå musi musi på det. Det begynder jeg at gøre nu. Det begynder at sige musi musi, men det bliver så sjovt, mand. Kæft, hvor er det sjovt. You guys know what time it is. Åh, hun drikker Popsi Mux. Oh shit. Oh shit. Oh my gosh. That is dansk hy. Åh, is. Prøv at tænke for views på at bare sidde og spise is. Damn, det er en crisp. Det er en crisp. En crisp kanal. Ja, hun får... Hun, okay, hun var ikke lige så sej, som hun kunne lide Shrek. Så hun får en halv. En halv, ha ha ha. Klar? Ha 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 ha. Det var kun halv, husk det. Men det er stadig godt, det er pis godt. Og så har vi vores sidste kanal, Elisabeth Brunsvigerbjerg. Christ. Og hvad laver hun? Lad os se, okay, hvad laver hun? Derfor elsker vi den krukke, mor star, eBay haul og eBay til en kæmpe habbe. Hvad er den taske? Åh, oh, lad os se, hvad der er i tasken. Der er så meget tamponer. I dag, der har jeg en video til jer om, hvad der er i min taske. Oh shit. Oh shit. Jeg startede i skole i sidste uge. I 3.G. Damn. De nødvendige ting. En taske? Det vil sige, at jeg har... En taske, en taske, eller hvad? Frimoduler, så går vi ned i byen, og hvis det så regner der, så er det dejligt at have en paraply med. What? Hun har en paraply i tasken? Skal vi også lave en taskehaul? Skal jeg lave en taskehaul? Jeg synes, vi skal lave en taskehaul. Jeg har min taske lige her, så kan I se, hvad jeg har den. Okay? Okay. I min taske, ikke? Der har jeg rigtig mange spændende... vi skal lave intro først. Hej piger og drenge, jeg er kønsneutral. I dag skal vi se, hvad der er i min taske. Det her, det er min Easter Ispack guldtask, og den har kostet 200.000. Ja, expensive bitch. I den, der har jeg høretelefoner. Der har jeg flere høretelefoner. Jeg kom til at købe nogen. Så har jeg et USB-stik, og jeg har faktisk to USB-stik. Og det var så den lomme. Ja. Og så har jeg sådan... Vinkelmåler. Jeg havde matematik for et år siden, jeg ved ikke, hvorfor jeg stadig har den. Og så har jeg den nyeste iPhone. Jeg piller aldrig ved den. Så har jeg en... madpakke, og så har jeg herovre, så har jeg, det er faktisk mit de fineste, det er dokumentaren i undervisningen. Åh, for helvede. Så har jeg skolebøger, papir og sådan noget fint, okay, det var faktisk pæskedeligt. Okay, så blev vi så, hold da kæft, det er svim i bord til. Så blev vi så klogbørn, er det fedt eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg føler, vi skal kigge på én video til, før vi kan konkludere den her kanal, altså, som jeg ikke har set et skid overhovedet. Jeg ved ikke, jeg synes ikke, der er nogen videoer, der er særlig spændende for mig. Jeg synes bare, det er rent pigeting, det er ikke noget sådan mixed up. Fødselsdagshall, glorybox, hvad er det, en klot? Åh, clutch. Hvad er min taske? Praktik 2018. Okay, jeg tror faktisk, jeg bliver nødt til at sige, at den her kanal, den er ikke, ha. Desværre, Elisabeth, Brownibjerg, Christ. Åh, jeg kan huske det. Jeg skal nok give dig en salut på spansk. Undskyld, min young kriger. Åh, shit. Lo siento, mi joven guerrero. Og med det, så siger jeg tak, fordi I har set med. Som sagt, har I nogle andre piger, jeg skal prøve at tjekke ud, så kom med dem i beskrivelsen. Og så ses vi i næste video, børn. Jeg håber, I har nydt det her. Jeg håber, det var sjovt at prøve. Jeg synes, jeg havde det faktisk rimelig grineren, så det er fedt. Og så ses vi simpelthen en anden dejlig gang, børn. Jeg elsker alle sammen, men I'm sorry, jeg ikke oplever det stadigvæk så meget, men det kraftede mig i tæerne. Kan I have det godt, børn? Vi ses. Nu vil jeg... Mos prepavo. Husk at like, subscribe og alt det der. Der er ikke rigtig nogen, som mange ser, for jeg er inaktiv, og det er rigtig trist. Men jeg er der lidt en optimist. Jeg prøver stadigvæk at opleve det rigtig godt, selvom seertallene stiger, og det er rigtig, rigtig smart. Men det sker jo, fordi jeg er en stor YouTuber. Jeg vil lyve, hvis jeg ikke ser, at kunne det du der.
Åh, yeah. Oh, shit.